Endelig, Anders Bertelsen, fik du slået ham, Claus Høj Jensen. Ja, han kunne have blevet ved for 14. gang, men du brød stimen. Hvad siger du til det? Oh, men det er vi selvfølgelig meget tilfredse med, at det gik, som vi gerne ville. Det var en meget presset dag, fordi vi havde en kraftig fratrækker i går, som kom i spil, og det måtte den selvfølgelig ikke. Så derfor skulle vi prøve at se, om vi kunne komme fri af hans vindskygge til at starte med, og ja. Det lykkedes i begge salaser. Men han jagtede dig også lidt, kunne jeg se. Ja, selvfølgelig gjorde han det, og det var helt som forventet. Der når vi så at komme væk et par gange, og det er det, der redder det. Så det sidste afgørende, det bliver på det aller sidste opkryds, hvor vi tager det modsatte bundmærke af ham, og så kommer vi ind på en styrbord halse, hvor han ikke kan komme foran, som han gerne ville, og så vidste vi, det så rigtig godt ud. Vi ser brillerne af, så jeg kan se. Vi skal lige se dig. Hvad hedder det, Anders, han siger, Claus, at lige meget, han forsøger at ødelægge din start jo, men er lige meget hvad, I sejlede simpelthen for hurtigt, da I... Altså igennem feltet, selvom I starter lidt nede i forhold til de andre? Ja, vi har en god fart, det må vi sige. Vi har brugt rigtig meget tid på at finjustere vores skødepunkter og vores skødning generelt. Og i dag skulle vi lige have løsnet en lille smule i forhold til i går, hvor vi lige manglede en my. Men altså første dagen var jo helt super for os, og i går sejlede vi mere på højden, fordi det var nødvendigt i starten. Men i dag kunne vi så åbne lidt, og så kunne vi mærke, at båden skred igen, og så var der rigtig god VMG i den. Det var ja, super. Virkelig god fart, kunne man se. Ja. Og hvad kan du sige om de gaster her? Hvem er det, du har med? Jeg har Morten her, som hjælper mig op ad banen med at fortælle mig, hvordan det går i forhold til andre konkurrenter, og så har speederen, der vi er på løberen. Og så Bettina, som står herover, og hun bidrager til den taktik, som vi prøver at lægge i løbet, så hun finder ud af, hvilken vej vi skal, og det tryk, der kommer ned. Så jeg kan bruge det som et input til de beslutninger, jeg skal tage. Og så er der Christian, som kommer her. Og han er ham, der har styr på motoren, fordi han trimmer fugten. Og det gør han rigtig, rigtig, rigtig fint på både skøde og strækker. Og det er det, der gør, at vi hele tiden holder maksfart. Så det er en stor fornøjelse at sejle med de her, fordi de er meget dedikerede. Så jeg skal bare op mig, og så lykkes det. Og så er der VM i Gardasøen om lidt. Ja. Det er der. Og der skal du igen, Claus, kæmpe Claus. Jamen, det er noget af det, der er super fedt i den klasse her. Der er nogle rigtig dygtige sejlere, som har øvet så længe. Og den får vi så fornøjelse af både her til DM og også til VM. Så vi ser frem til det, og ser frem til at sejle mod en masse andre, også fra andre lande. Så vi glæder os til at komme derned og holde noget ferie med familien også. Og håber på, at det bliver en god oplevelse. Tillykke med det.